jul, det er cool, det er nu, man hygger sig bedst. Det er Nisseland i Løsseland, familiernes fest. Vi er nørder. Totalt snevejr. Fuck, det er fedt, mand. Vi er ligesom børn. Vi kommer ud, prøv at se, bilerne ikke engang køre. Jeg vil godt have, at du laver en engel lige her. Vil du gerne have, at jeg skal lave en engel? Lige på cykelstien. Hvad? Lige på cykelstien. Kan du finde ud af det? Ej, hvor er den flot. Ej, hvor er den flot, din engel. Kom, lad os skynde os. Vi skal videre. Woo! Vi er nørderne! Ja! Vi er nørderne! Du kan selv være en nørd, Vi mand. er fra lille nørd. Selv være en lille nørd. Kæmpe nørd, mand. Gas kommer stenkaster, mand! Det er sådan, det er. Det er totalt godt vejr, det her. Det er bare lækkert op at se op i lampen. Og det kan man næsten ikke se. Ved du, hvad vi kan? Nej, hvad kan man? Man kan se nærerne her i de hvide. Ja, det er rigtigt. Black and white. Det må være deres værste mareridt, der skulle gå ud i sneen. De er bare selvlysende. Ja, fordi når det er mørkt, så kan man ikke se dem. Så kommer man bare ind i dem. Jeg tror, jeg putter telefonen i lommen.